Flemming, vi står her i din butik på første sal, som du har renoveret. Ja. Tillykke med det. Tak for det. Og så er turistsæsonen gået i gang. Ja. Vi er lige gået forbi påsken, og ja. Nu er vi på vej ind i de gode måneder. Kan vi sige det? Ja, det kan man sagtens. Ja. I hvert fald, når man snakker turisme. Ja. Ja. Hvordan gik påsken? Fantastisk. Ja, og nu kan man jo så mærke, at nu er turisten begyndt sådan for alvor at vende tilbage igen. Hvad er dit indtryk? Er der mange danskere, flere eller færre tyskere? Eller? Der er også flere. Altså, tyskerne begynder jo at vende tilbage igen, men altså, de danske turister skal man jo heller ikke kæmpe sig af. Hvad betyder turismen for din butik? Den betyder meget. Der er slet ingen tvivl om, at Mærild Kop & Kande, som vi står i nu her, den er selvfølgelig baseret på lokalhandel. Ja. Og turisthandel, den udgør en mindre del af det. Men selv den mindre del, altså jeg ved ikke, hvor meget det er, men altså hvis jeg nu gætter på 10-20% eller sådan noget i den stil, de 10-20%, de kan også være afgørende for, om det her det er en god forretning, som vi driver, eller om det er skidt. Ja. Hvor mange beskæftiger du her? Vi har 4, ja. Så det er en lille butik. Ja, men 4 arbejdspladser her og der. Jo, det bliver sådan, så er det. Mange. Sådan er det. Ja, nemlig. Der bliver, hvordan ser du mulighederne for at udvikle turismen nu, da Søndervig begynder at tiltrække turister? Og jamen, det er jo det, som vi eller nogen kigger på hele tiden, udvikling. Man har jo udviklet helårsturisme, fordi i højsæsonen, de nuværende faciliteter, det ved vi jo godt, at de er udnyttet. Helårsturisme, den har jo virket her, det har vi jo kunne mærke de sidste 5 år dernede. Om jeg har sådan nogle tiltag? Nej, det har jeg ikke. Nej, altså, nej. Så innovativ er jeg heller ikke. Jeg driver min lille isenkrambutik, ja. Og det er simpelthen det. Ja. Hvad siger du til planen om at lave et fritidshusområde ud i fjorden nede ved Rådhuset? Jamen, jeg er jo en af dem, der klapper i mine små hænder. Det er. Og det er jeg selvfølgelig, fordi at jeg ved, hvor meget betydning det her det har for Ringkøbing. Det har først og fremmest betydning for detailhandlen, selvfølgelig. Det er det, vi står i nu her. Men selv de her, lad os nu bare sige 10-20%, det er afgørende for, altså, hvor meget detailhandlen der egentlig er. Og detailhandlen, den mener jeg så også, at der har en meget stor ting at sige omkring hele byen. Og hvordan altså lokalbefolkningen, og hvordan den bliver opfattet. Altså uden detailhandel, så mener jeg, så er der rigtig meget, der går i stå. Ja. Så bliver det en træls by med det. Jamen det er sådan, jeg opfatter det, og sådan vil man også komme til at opfatte det. Ja. Vi har jo masser af eksempler rundt omkring med byer, hvor det dør sådan stille og roligt, og detailhandlen, det er en af dem, det er en af dem, der trækker liv. Ja. Men foreningslivet dør, og så videre, så videre, så videre. Nu er du medlem af en kæde, der hedder Kop & Kande. Ja. Kan du, når du skal se på omsætningen i din butik, kan du se, at du omsætter nogle varetyper, som er specielt, fordi der er turisme her i byen, eller i forhold til andre Kop & Kande? Ja, det kan jeg godt, men det er altså i mindre grad. Tidligere, der var det sådan, der havde vi noget, som vi kaldte for tyskervarer. Undskyld udtrykket, men det findes ikke så meget længere. Jeg ved ikke globaliseringen, om den er sådan, så landegrænserne med hensyn til varer, det er blevet udvisket efterhånden. Og det kan også have noget med generationer at gøre. De er yngre tyskere, de er mere til. Det kunne det sagtens, ja. Hvad er dine forventninger til turistsæsonen 2022? Jamen, jeg har høje forventninger. Det har jeg. Det har jeg altid. Optimisme, det er det, der driver, det er det, der driver værket. Men jeg mener faktisk også, at vi har noget at have optimismen i. Ja. Jesper, vi står her i din fine forretning med mange fjernsyner. Det kan vi jo godt lide her på kanalen. Kan du fortælle sådan kort, hvad betyder turismen for dig og for Ringkøbing? Selve Ringkøbing by, og også mig selvfølgelig, der betyder turisme, der er en del. Selvfølgelig gør det det. Vi har, kan man sige, mange turister, og det er hele året rundt. Der kommer selvfølgelig sommerperioden er den største af den, men turisme har der en del at sige. Altså i min butik her har vi jo 3 servicebiler, der ligger og kører ud og laver servicearbejde for sommerhusbyråerne og sommerhusejerne. Og hvis vi ikke havde haft
turisme, så har jeg nok bare haft én bil at lægge at køre rundt. Så det har der en del at sige. Selvfølgelig har det. Ja, det giver en god beskæftigelse. Ja, det har det. Også i vores butik. Ja. Vi har mange løse dele, forskellige dele. Vi spænder meget bredt, kan man sige, hvad vi sådan både har og også kan skaffe. Og det gør vi der på grund af også, at der er turisme. Kan du, når du taler med nogle kollegaer i din kæde her, eller andre steder i landet, kan du så se, at I sælger nogle andre ting her på grund af turisme? Ja, det gør vi. Jeg er jo, nu har jeg været herude i godt 20 år. Altså oprindeligt er jeg jo født og opvokset i Holstebro, og det er to vidt forskellige. Selvom vi ikke har så mange kilometer, så er det to vidt forskellige, om det er her eller lidt mere England. Ja. Så der er ingen tvivl om det. Ja, det er det. Så har du din forretning her i Algade, og du er mellem en af de første, der har fået den nye gade lige uden for døren. Den nye belægning. Ja. Hvad siger du til den? Jeg synes, det bliver rigtig, rigtig flot. Og det skrider godt fremad, kan man sige. Vi glæder os til, når de helt er færdige, hvor de får åbnet gaden op. Men jeg synes, det er flot. Og det er flot arbejde. Ja. Og de har været gode til at gå og passe på os butikker. Altså om folk kan komme ind i butikkerne. Ja. Så det har været. Hvornår regner man med, den er færdig? Det er det hen i juni måned. Ja. Så der skulle gerne være åbning der. Ikke? Så lige inden alle turisterne kommer. Så er der en god snak i byen om et muligt sommerhusområde nede ved havnen, hvor man vil bygge ud i vandet. Mm-hmm. Hvad er din mening om det? Jamen, jeg tror, hvis den, jeg har svært ved lige helt at sige, om det er det forkerte eller det rigtige. For man kan sige, en plantegning er mange gange svær at se på. Men jeg tror, at udviklingen i byen totalmæssigt, der bliver vi nødt til at have nogle flere parametre at slå på. Turisme, bare i hele taget. Vores lokale kunder har vi selvfølgelig, men også dagsturisme. Om det hedder Ironia ude i vandet, eller det hedder Fjordgården, eller Hotel Ringkøben, det ved jeg ikke helt, men det er da meget bredt. Jeg tror ikke, det er en dum idé, men om det lige skal ligge der, eller skal ligge en anden sted, det er ikke sådan lige sat mig ind i. Nej. Vil det kunne udjævne jeres sæson? Altså, ja, det vil det nok gøre noget, men man kan sige, jeg synes sådan set, vores branche i hvert fald, har vi nogenlunde, selvfølgelig har vi mere travlt om sommeren, men vi har også fornuftigt travlt hele året rundt. Der hvor jeg sådan tænker bymæssigt, det er, at vi nok vil få nogle flere spisesteder, små caféer, når flere folk, der er i byen. Altså, vi alle sammen vil sige, at der er ikke mange spisesteder i Ringkøben. Det er der måske heller ikke sådan, at I går ud og spise, men der er dem, der er, altså også nogle gode steder. Men jeg tror på, at man kunne få lidt flere til byen, hvis der kom noget mere. Det siger selv. Så er vi her i en elektronikbutik, ja. og så kan man jo ikke lade være med at spørge lige, hvordan mærker du skiftet i forbruget af tv-kanaler? Altså, man går fra almindelig kabel-tv og så over til streaming-tjeneste. Hvordan ser du den udvikling? Jeg synes, tendensen er selvfølgelig, at folk begynder at streame mere og mere. Men jeg har også nogen, der har streamet tv, nu siger jeg sådan generationen lidt som min alder, som går den anden vej tilbage igen, for de synes, det er besværligt, og kvaliteten er da ikke helt det samme. Nej. Altså, det er, du får ikke lige så god billedkvalitet på streaming, som du gør på kan man sige, direkte tv. Det gør man ikke. Nej. Og så er vi lige i starten på turistsæsonen 2022. Hvordan ser du det? Hvordan glæder du dig? Jo, jeg tror, når vi nogle gange får åbnet vores gade op, så tror jeg på, at den bliver fuld og lige så god som sidste år. Måske endda lige lidt bedre. Men der er ingen tvivl om, at alt det her usikkerhed, der er i verden nu her med krig og det ene og det andet, det holder også folk lidt tilbage. Ja. Men jeg tror, turismen skal nok komme herud af. Det bliver fuld hus ude i sommerhusen og det. Så det bliver godt. Ja. Tak for det. Held og lykke med det. Tak. Melanie og Elin, vi står her i Tante Blå, og det er blevet sommer. Vi har lige haft påske. Kan I fortælle, hvordan er sæsonen gået med hensyn til turisme og handel her i butikken? Ja, det kan vi godt. Vi har rigtig, rigtig mange turister herinde. Selvfølgelig er vi super glade for vores lokale kunder, men vi kan ikke undvære vores turister. Det giver jo en helt anden flow i butikken, og jamen altså, de lægger rigtig mange penge her i byen. Er turismen det afgørende for butikken? Altså, jeg tænker, kunne man forestille sig den her butik uden turister i byen? Det kunne man måske godt, men så vil vi bare ikke have det udvalg, vi har. Fordi det er turisterne, der trækker de store læsser. Og her har du, hvad kan vi beskrive stedet, som du har masser af
ting til hjemmet. Ja, men jeg har også rigtig, rigtig meget, der, hvor der står næsten, hvor der står tyskere på. Og det ved vi godt. Men vi er bare nødt til at, altså det udbyder efterspørgsel, ikke også? Altså, hvor vi er nødt til at og så have det, de også gerne vil have. Men du har så travlt, så du åbner faktisk en ny butik. Ja, det gør vi. Og det har ikke noget med travlhed at gøre, det har også noget med pladsmangel at gøre, at vi ikke har plads til vores tøj her mere. Så det flytter vi ned i Torvegade nummer 9, hvor vi satser på at åbne her den 28. maj. Ja. Og det bliver så en decideret tøjbutik? Tøjbutik, altså ja. Herre- og dametøj. Ja. Og dametøj, det er fra størrelse 38 til 54, ja. Og herretøj, det er fra 1XL til op til 8XL. Så det er store størrelser, ja. Ja, primært her. Og Elin, hvem er det, du ekspederer her i butikken? Jamen, det er jo primært tysker. Specielt lige nu her er det rigtig mange tyskere, og så har vi jo haft vores stille munter, hvor det er. Også er en del tyskere, specielt turister, der kommer til Ringkøbing i weekenderne også. Kan du mærke forskel på sidste sæson under coronaen, og så nu? Er der flere turister nu, end der var sidst? Altså, det vil jeg tro. Nu har jeg kun været i butikken siden 1. november, men det vil jeg da helt klart tro, at der har. Ja. Ja. Der er den mulighed, at tyskerne kan komme op igen, heldigvis for det. Ellers så var vi jo ille sted sidste sommer, var der jo så mange tysker her i området. Hvordan klarer jeg med sproget? Det kommer lige så stille, ja. Vil jeg sige. Så du får genopfrisket dit skoletysk? Ja, lige nøjagtigt. Ja. Og lige pludselig, så kan du bare nogle sætninger. Ja. Så hører du jo også de andre, mine kollegaer, sige nogle ting, og det napper jeg. Ja. Og så bruger vi det, altså. Ja. Du kommer egentlig ret langt med nogle få sætninger. Det var godt, at vi havde tysk i skolen. Ja, absolut. Ja. Men heldigvis er tyskerne jo også sådan, at hvis der er et land, man ikke kan finde ud af, så spørger man bare, hvad hedder det her på tysk? Ikke? Ja. Altså, og så griner vi lidt af det, og så har vi lært det. Ja. Ja. Men der er også nogle tyskere, som faktisk gerne vil bruge deres engelsk, når de kommer ind i butikken, og så snakker engelsk i stedet for. Ja. Det er jo nærmere de unge mennesker måske. Ja, lige nøjagtigt. Mm. Der sker også generationsskifte der. Det gør der, og det kan man mærke på det led. Ja. I har mange forskellige varer, du siger det også. Noget, der falder i tyskernes smag. Ja. Men hvor finder I de varer hen? Jamen, vi er rundt på messer, ja. Og besøger firmaer og sådan. Men altså, selvom det her det er lige noget, der står tyskerne på, så er de jo også vilde med den nordiske stil, så de elsker jo puder og tæpper og vaser og alt muligt andet også, hvad, ja. Hvad vi har, fordi de synes, at det er knap så klodset, som det, de har derhjemme. Ja. Så det er glad ved det hele. Servietter køber de mange af. Ja, rigtig mange. Mm. Det er sådan et samleobjekt for minde for ferien, ligesom. Ja, eller også er det, fordi det er noget andet end det i Tyskland. Og nem gave at købe med hjem. De køber rigtig mange gaver med hjem. Altså, til den, der har tømt postkassen, eller passet katten, eller vandet blomsterne. Det er noget, vi andre ikke gør, men det gør de rigtig meget. Så det er vi glade. Hvad siger I til planen om, at man bygger nogle fritidshuse herinde i forbindelse med havnen i Ringkøbing? Altså, det er der jo stor del af meningen om, men personligt, så vil jeg sige, at jeg synes jo, det er en rigtig god idé. Det er jo et fint område at se plantegnen dernede fra, og det kunne blive super godt. Og så det næste, siger folk jo, jamen, bliver vi overrendt, hvad med parkeringspladser? Og, så vil jeg sige, jamen, dem, der kommer til at bo nede ved havnen hernede, de kommer jo ikke kørende op i bilen heroppe i byen, eller skal have et sted at parkere. Så lige det med parkeringspladser, det tror jeg ikke, det bliver mere problem, end det er nu. Jeg ved godt, at der stadigvæk kunne bruges noget mere, men ja. Så der kan vi godt finde plads til nogle flere turister? Ja, det vil vi sige. Hvis det skal være. Ja, det kan vi da. Ja, nemlig. Forbereder I jer til turistsæsonen? Ja, det gør vi. Vi køber rigtig meget ind og sørger for, at der er fyldt op med alt, så vi er klar til sæsonstart. Det har knippet lidt med at få varer hjem, og nu især, hvor det så er lukket dernede nu, og vi ikke kan få, for vores leverandør ikke kan få deres varer hjem, så mangler vi jo også nogle ting, men så finder vi lidt andet, og vi har også altid lidt på hylderne at tage af, så det skal nok gå. Ja. Men fortsat god sæson her i Tante Blå. Ja, tak for det.